Jeg befinder mig netop nu i en lejlighed, hvor der bor en pige, der hedder Amalie. Amalies værelse er lige her, og hun er kæmpe stor Justin Bieber-fan, og jeg har noget af en overraskelse til hende. Hallo? Er det Amalie? Ja. Hej Amalie, jeg kommer fra Ramazan, og du er rigtig nok stor Justin Bieber-fan, kan jeg se, hva? Ja. Nu skal du bare høre. Er du klar? Du skal se Justin Bieber. Ja. Ramazan viser nemlig hele koncerten fra Oslo den 7. september kl. 21. Hva? Skal jeg ikke på date med Justin? Nej, man kan sgu da ikke se ham i virkeligheden, altså. Nej, du skal se det i fjernsynet. Klokken 21 den 7. Hva? Yuppie! Yay! Kom, smil lidt.